og velkommen til Tinas Orkis. Det her er den første video, så jeg beklager, hvis der er lidt fejl, og ja, hvis teknikken rikker lidt. Endelig til, hvis der er noget, jeg kan gøre bedre, så skal vi se, hvad jeg kan gøre ved det. Jeg vil fortælle lidt om Orkis, og hvad Orkis gør for mig. Orkis er den måde, jeg slår hjernen fra på. Det er den måde, jeg slapper af. Jeg er ikke god til bare at sidde og sætte mig for en fjernsyn og lave ingenting. Hvis jeg gør det, så sidder jeg altid med noget Orkis. Hvis jeg er til undervisning eller et foredrag, så sidder jeg altid med Orkis. Det falder mig ikke naturligt bare ikke at lave noget. Orkis kan dateres tilbage til midten af 1600-tallet. Man har fundet blonder tilbage til 1660. Men det var først i starten af 1700-tallet, at Orkis kom til Europa. Orkis, det er en blondetype, der laves ved at binde knuder i en ring. Og navnet det stammer også af det fra Italien af, hvor det hedder occhi, som egentlig betyder øjne. Jeg sidder jo ude på Jarl Hede, hvor jeg formidler Orkis og gamle dage. Jeg sidder i den pænere del, det vil sige, jeg sidder i præstegården, det rigere borgerskab. Der havde man råd til at sidde med det pænere håndarbejde, det vil sige Orkis. Det kan også være broderi eller knipling. Kan også være hækling, men det skal være det pænere hækling, det vil sige en størrelse 1. Fordi de havde tid til det, og de havde råd til at købe det, de havde brug for. For eksempel hoser, altså strømper, eller vanter osv. Det havde de råd til at købe. Det vil sige, at de havde tid til at sidde med det pænere håndarbejde, som Orkis, til at lave blonder til at sætte på tøj og så videre. Dengang var Orkis skytten, den her, den var noget større. Der var også et lille hemmeligt rum i den. Herinde for inden, der kunne man hæve den rød, eller her i midten kunne man hæve en lille skuffe ud, eller et lille rum ud. Og der gemte man snus i, fordi at kvinderne brugte snus dengang. Og den måde kunne de gemme det, så de ikke blev ses på samme måde. Udover det, så var Orkis noget, man havde med på visit. Det fylder ingenting. Det vil sige, at det var nemmere at have med, når man skulle på visit hos en nabokone, eller hvor man skulle hen. Frem for, hvis man skulle have et kniblebræt med, som fylder en hel masse, eller en stor broderi med. Det her, det fylder ingenting. Så det havde man med på visit. Det var lige kort om Orkis. Ha' en dejlig dag.